Fuck, du lader jeg med solbriller. Nå, faktisk. Det er langt tilbage til middag. Man kan se, hvor smukke damer der. De lækre danser. Og i dag der vil vi udføre den, der hedder TV-porno. Det handler om, at der sidder en mand her, to lækre damer lige ud af her. Du er dansk, og det er klar. Og så sidder jeg sådan her. Stop. Så finder jeg et eller andet lækker tv, så sidder jeg bare sådan videre ud. Og så, så kører det helt som spurgt. Den sidste dag, der var, der ude på kønnen, så slår jeg streg og sådan noget, og derfra der ikke kommer en lille purtig af sådan noget. Så jeg kommer til at så bliver det her med udstedet. Det er godt, det er det var det langt. Lækker skift og lækre damer. I ser. Jeg tror, det er rigtig